Ja, Markus, hvad mener du om den kamp, vi lige har spillet her mod Skjoldhøjskolen? Altså, jeg synes, det er et fair nok resultat. De spiller lidt bedre og udnytter chancer bedre end os. Vi har masser af chancer, men vi får bare ikke udnyttet dem og scoret på dem. Vi har en god målmand, der redder dem et par gange. Så du mener, det var fortjent nok? Ja, vi skal bare selv og udnytte vores chancer. De udnytter deres chancer, de får scoret på dem, så vi selv udnytter dem. Tak skal du have.